og jeg så ikke ville få dem ud. Så sådan, du er den, du er den, du er den. Du er ikke 18. Resten, dem ser jeg ID på. Og så stod der ude bagved, jeg havde ikke lige tænkt, det var dem, men en gruppe, som tydeligvis var over 18. Og de viste også lige så pænt ID, og så kom vi ind hen. Malte Ebert, der guldringen. Nej, Han viste også ID. Nå, der er det. Han var så sød. Jamen, det var den sidste uge, der havde spillet Randers. Han sad lige så stille. Ja, han er på et eller andet. So here we go, halfway. Nikolai's doing really well. More or less same speed. Bad weather. It's raining. We're getting wet. He's getting cold. He's looking good. So this is halfway point. Kom så, Nikolaj! Du er over halvvejs nu! Kom så! So as you can see, Halvvejs! again here. So yeah, no complaints there. Lige stramme ballerne. Og så kan man lige stramme lidt. Og så. Ja, det vil bare gerne op ad vandet. Kom så! Vi har en bader. Skal vi lige stoppe filmen? Ja, jeg er nødt til at filme nu ind. Jeg har det der midtvejs. Ja. Men jeg filmer også den anden vej jo. I er velkommen til at svømme med. Ja, ja. Jeg kan ikke rigtig svinge jer. Du har badtøj på. Så kan ikke komme ret meget bølger, før det træls var. Godt, Helle. Er der nogen, der skal have noget varmt at drikke?